Ja, vi er på vej hjem til Oliver, der bor på Nørre Bronx. Vi er på vej til Vesterbro. Vi skal ud og overraske Tilde. Han er den heldige vinder af Audis konkurrence af et par VR-briller. Så hun kan se kampen i VR-format i dag. Så det bliver fedt for hende. Altså, jeg har aldrig selv prøvet det, men jeg har hørt, at det skulle være ret cool. Lige præcis i Tildes tilfælde, der er det vist noget med, at hun kunne se hele kampen og ligesom føle, at hun er en del af kampen, og hun er simpelthen til stede på stadion. Så det er spændende at se deres reaktion. Jeg tager den sgu lige foran her, du. Haps, snaps, du. Hej. Har vi Tilde hjemme? Må vi komme op? Fedt. Hej, Tilde. Må vi komme ind for? Tak. Jo tak, sådan lidt coronavældig. Pænt goddag. Tak. Der var lidt lækkert der. Nej, men det var lidt tøjs i dag. Har du lignet op herinde? Og der er lignet helt op. Pænt goddag. Jeg laver lige en coronavældig. Hej, Andreas. Hej. Hej, Andreas. Hej. Hej. Og du har fået æren af sådan nogle... Ja, jeg er meget spændt for at se, hvad det er. Det lyder meget high-tech. Ja. Må vi lige se den der trøje, hva'? Ja. Ja, nu har jeg ikke taget på den. Ja. Vi har nogle VR-briller, som du skal prøve her til kampen i dag. Og så har vi en trøje hernede. Også. Jeg tænkte, det kan ikke lade sig gøre. Det gør det live. Jeg tænkte bare, at lave det forvejen eller sådan noget. Wow. Man skal scanne rummet, ikke? Så man kan se, om man ikke går ind i en væg eller et bord eller sådan. Det er det fedt, at jeg så fodbold med dig. Det er sjovt, det her. Det er ret vildt at stå hernede. Det er noget altså, at se det fra trænervinklen. Det er ret grineren. Jeg står også og nyder. Det er jo også oplevelsen, ikke? Okay. Men der er ikke altså, ærgerligt at se sektionen på den her måde? Ja, men man får lyst til lige at gå ned og sidde over på sektionen, ikke? Så man kan sidde derovre, man plejer. Ja, man kommer til at savne i hvert fald at være derinde, det vil jeg sige. Det er ikke helt det samme, men der mangler lige nogle flere tilskuere ud over mig. Så er det nok lidt underligt for dem, at der bare er en, der står og kigger på dem. Ligesom ham der nede under mig, han ved ikke, jeg er her. Spillere. Flere kan komme til det her angreb. Jonas Winter driver den på kanten af feltet. Ankersen! Ja! Og det går i mål! Sådan! Ja! Jes Torup, han er lidt urolig hernede, kan jeg se. Han vandrer frem og tilbage. Åh, kom nu! Jeg angreb FCK nu her. Vi kommenterer bare kampen for jer. Det er Berami ude på kanten her. Ind i feltet. Åh, det er der, der er straffet! Nej. Hvad sker der? Det ligner, han falder. Jeg tror, der er modspark, eller hvad? Nej, der er bare modspark, desværre. Der kan komme muligheder til sidst. Den her får lov at passere hele vejen over til at dinge. Åh, nej! Fuck. Nu skal han score. Nej. Nej, det er løgn. Nej! Men gør det? Ja. Det startede 2-2. Var kampen slut? 2-2. Jeg skal jo lige virkelig tog den. Det har været ret vildt. Altså, det er ret syret, synes jeg. Godt at være tilbage i parken. Og godt at stå hernede ved Jes og drengene. Det må jeg sige.